Hej, velkommen til Matrix Sessions. Jeg hedder Kasper Brinborg. Jeg har min kollega Urs med, og vi skal snakke om lamper. Men ikke lamper, som vi plejer. Det er ikke lamper til hverken scene, til rockkoncerter eller til teater. Hvad er det så? Det er udstillingslamper, vi skal kigge på i dag. Udstillingslamper? Vi har fået en ny serie fra Luxibel, der hedder Expo. Ja. Og som er udelukkende designet til udstillingsbrug. Ja. Messesituationer, udstillingsområder. Ja. Man har taget udgangspunkt i især to ting. Det ene, det er en høj rar værdi, meget høj rar værdi, som ligger i over 97. Ja. Og det er jo dens evne til at gengive det naturlige lys. Ja, okay. Hvilket gør, at den gengiver i form, hvis en udstiller har tekstiler, møbler, tøj, hvad som helst, den slags, og har gjort sig grundig umage for at opnå nogle farver af den ene eller anden slags, bliver dette ødelagt af normalt af, kan man sige, mere af dårlig belysning. Ja. Her er vi så tæt, vi kan, inden også et spørgsmål om økonomi. Ja, selvfølgelig. Om at genskabe og ikke ødelægge de her udtryk. Og det er jo vigtigt for altså, dem, der udstiller, de vil jo gerne have, at deres produkter bliver fremstillet så rigtigt som muligt. Præcis. Ja. Og der har vi to nye lamper. Ja. Kan man sige, vi har to lampeserier, hvor den ene serie den består af én lampe, og det er en flot, ikke som i en flot pæn, for flot i bredt spredende. Ja, 60 grader. Ja. Selvom den ligner noget, man måske ser på gårdspladsen, så er dioden en helt anden. Okay. Og netop i forhold til det med at kunne genskabe en belysning, som er så naturtro som overhovedet muligt. Så der er altså lagt vægt på kvaliteten af lyset. Ja, præcis. Og selvfølgelig et output. Og den her, den kan nemt hænge 6 eller 8 meter over en messestand. Og det vil sige, at man reducerer antallet af konventionelle måden, man tænker en belysning af i dag. Ja. Der skal ikke så mange lamper til. Simpelthen. Lige præcis. Ja, præcis. Lige præcis. Så meget simpelt. Ja. Med en bøjle, man kan der er ikke så mange dække der i det her. Man ser forbinder. Den er faktisk også IP-rated op i IP65, så man kan tage den med udenfor, hvis man har en event eller noget andet. Så den er ligesom lavet som sådan en multi-lygte. Ja. Mm-hmm. Men det er mere sådan belysningsteknisk spændende ligger i den her serie, som er, vil nogen måske genkende, en klassisk form fra en tidligere med den her meget runde. Den er fundet formen i forhold til brugers, og ikke os teknikere. Nej. Hvordan ser lampen ud, der hænger? Den må også gerne være pæn i sig selv. Det kan man altid diskutere. Men valget er truffet på denne her form. Ja. Det er den mindste, en 100 watt LED. Ja. Serien går helt op til 500 watts LED, hvilket er tiltænkt biludstillinger, hvor man måske har 10 meter til loftet eller noget andet, og virkelig skal have rigtig, rigtig, rigtig meget lys. Ja. Men den er funktionel, er den bygget op på to måder. Strøm på, manuel zoom. Ja, helt simpelt. Helt simpelt. Ja. Eller selvfølgelig via DMX. Okay. Serie forbundet både med DMX'en og strømmen, sådan. Så den kan indgå i en mere kompliceret styringssystem. Men hvis man forestiller sig, at man har det klassiske hold af håndværkere, der tager ud og stiller en messe op, som ikke typisk er lysfolk, så er det at sætte den her op. Tænde den og zoome den. Zoom den del af det. Ja, der er en fader til den, så hvis man har dem siddende mere sådan. Det kunne være, at man havde et scenarie, hvor man, når man sætter messen op, ikke er helt klar over, hvor de enkelte genstande skal stå. Ja. Man gerne vil have en fintuning. Ja. Og måske på det tidspunkt, hvor man ikke længere kan få stiger eller lifte ind, så er der lavet en model, vi har den her bagpå, hvor der er en anden yoke, altså en anden bøjle, og der sidder en motor her, og der sidder en motor her. Så den er faktisk en moving head. Ja, ja. Og med en fjernbetjening, så selv en ikke lyskyndig kan rette ind, zoome og sige, nu er vi enige om placeringen af det her produkt, man gerne vil have særligt oplyst og være helt sikker på, så kan man fintune det.
Det kunne også være nogle ændringer undervejs, hvor man vidste, man måske ville være usikker på, hvordan man gør. Ja. Sådan er nogle visse situationer jo. Ja, præcis. Det kunne også være i forhold til, at man faktisk ikke efter at have hængt dem op, kan komme til dem. Ja, så der er en hel del muligheder. Ja. Forskellige farvetemperaturer i forhold til, om man vil have det varme eller det kolde, ja. og så fremdeles. Godt. Spændende. Masser af tilbehør i forhold til barndoors og deslige. Så det er altså med andre ord en serie, der er interessant, hvis det er, at man roder lidt med at lave messestanden, eller gerne vil have sine ting til at rigtig pænt ud på standen. Eller man vil have lov til at hæve sit niveau, altså sin kvalitet af lys. Præcis. Og ikke vil havne over i måske lidt avancerede teaterlamper eller lignende. Ja. Jamen, super. Tak for det, Urs. Og det hvis du vil vide mere om Luxibel-serien, så tag fat i os, eller i Urs direkte.